Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Der er sikkert nogen, der tænker, hvad? Fordi at i dag er det faktisk fredag, og jeg plejer jo at uploade det hver mandag. Men i dag der får jeg altså en lille hyggelig bonusvideo i anledning af, at det er Black Week her lige om lidt. Men også bare fordi jeg synes, det kunne være hyggeligt, og fordi at det lige sådan passer ind. Der er nemlig rigtig, rigtig mange, der har spurgt mig om, hvordan jeg laver min fest-makeup, eller sådan i hvert fald den makeup, jeg sådan laver, når jeg skal ud, eller skal i byen, eller sådan lige skal gøre lidt mere ud af det. Så i dag sidder sådan totalt bare face, jeg føler mig mega bleg, og sådan, ja, så det skal vi have gjort noget ved. Så jeg kommer simpelthen til at vise jer sådan step by step, hvordan jeg laver min makeup. Så kan I jo hygge jer med mig. I kan selv lægge makeup, hvis det er det, I har lyst til. Eller så kan I bare hygge med og se med og høre mig snakke og vise, hvad jeg laver. Derudover så er den her video altså også i samarbejde med Naked. Og jeg havde jo ikke en Naked samarbejde sidste gang. Og der var faktisk sindssygt mange, der sådan efterspurgte en rabatkode. Og sådan, og det synes jeg bare var mega fedt, fordi det vil jo bare sige, at jeg godt kan lide det. Og den her gang, der har jeg ikke en rabatkode på 20%. Jeg har en rabatkode på 40%. Så I kan spare en masse rabat, men fordi det er fredag i dag, og Black Week først starter på mandag inde hos Naked, så giver jeg altså lige nogle dages forspring med min rabatkode. I kan altså spare 40% rabat med min rabatkode MASSEN40. Det er helt vildt fedt, at jeg kan være med til at give jer noget dejligt rabat. Og når jeg selv lige har fået lagt min makeup, så vil jeg altså også lave et lille unboxing fashion haul. Jeg har nemlig været inde og bestille en masse lækkerier inde hos Naked, som jeg også rigtig gerne vil vise jer. Det kan jo være, at I kan få lidt inspiration af det, og så vil der selvfølgelig også være links ned i beskrivelsesboksen til det, som jeg viser jer. Men inden vi åbner den her laban, så synes jeg egentlig bare, at vi skal få lagt lidt makeup og hygget. Så lad os egentlig bare komme i gang. Vi starter lige med at sætte mit hår op med de her Kylie Cosmetics clips. Dem kan jeg bare godt lide, så får man ligesom håret væk, uden at man behøver at sætte håret op. Jeg har bare lavet sådan bølger i mit hår i dagens anledning. Det havde jeg bare lige lyst til. Det, som jeg altså starter med, det er at lægge en ansigtscreme. Og det gør jeg egentlig bare lidt som sådan en primer, men også bare fordi, at den her er sindssygt god. Der er også rigtig mange makeup-artister, der bruger den. Jeg fik lige lidt meget på, faktisk. Og så kan jeg rigtig godt lide at blende den med den her Ginseng fra Origins. Den er sådan total glow mask. Den giver virkelig flot glød. Og for mig er det bare vigtigt, at ens hud virkelig er sådan preppet, inden man lægger makeup på den, fordi at det er bare vigtigt, at der er fugt, og ja, så ligger foundation bare godt og holder bedre. Nu er min hud blevet godt fugtet og fået en masse glød, så nu skal vi faktisk videre til foundation. Jeg får sindssygt mange spørgsmål på, hvilken foundation jeg bruger, og den foundation, jeg altid bruger, når jeg skal i byen eller ud, eller bare have en lidt mere tungere makeup på, det er den her NARS Natural Radiant Longwear Foundation. Jeg har den i farven Valencia, og den er simpelthen så god og flot og ligger så flot på huden og holder bare forever. Den er lidt brun, men det, jeg føler også, at jeg er lidt bleg lige nu. Det er jo også november. Og så kan jeg godt lide at blende det ud på huden med sådan en flad, kompakt børste. Den er fra Zoeva, og det er deres buffer brush. Og så skal den egentlig bare rundt ud på hele huden. Den her foundation, den brugte jeg også, da jeg havde acne, fordi den er virkelig, virkelig sådan dækkende, og den er virkelig flot dækkende, så den dækker ret flot, ja. Altid husk halsen, det er altså meget vigtigt. Når jeg lige har taget min foundation ud, så kan jeg godt lide at gå ind med en beautyblender. Beautyblenderen har jeg lige gjort lidt fugtig, og så går jeg egentlig bare over huden, fordi så føler jeg, at laget bliver lidt mere naturligt. I dag, når jeg filmer den her video, der er det lørdag, og i dag der stod jeg op. Jeg havde sovet hjemme hos min kæreste, og så havde min mor og min mors mand inviteret os på brunch. Så vi var inde på Nørrebro og spiste brunch sammen, og det var mega hyggeligt. Så er vi kommet til concealer, og der har jeg altså fundet en virkelig god, sindssygt flot concealer. Og det er den her concealer fra Tarte. Det er deres Shape Tape Concealer. Jeg har min i farven Light Medium, og jeg købte den faktisk, da jeg var i USA. Den har sådan en ret stor applicator, og det putter jeg egentlig bare under øjnene, men vi behøver faktisk ikke særlig meget, for den er sådan virkelig pigmenteret. Og til at blende det ud med, så bruger jeg egentlig bare en beautyblender igen. Og så banker det på. Nå, min kæreste kom lige, så ja. Efter jeg har lagt min concealer, så lægger jeg lige noget contour. Det gør jeg med den her Fenty Contour Stick. Jeg har min i farven Truffle 04. Og jeg ved egentlig ikke sådan helt, hvordan jeg lægger det. Jeg lægger det sådan med næsen her, min sådan kindben, og så lige sådan på kæbelinjen her. Det er lidt forskelligt, hvilken børste jeg bruger til at få det ud med, men jeg kan rigtig godt lide den her Silk Finish Brush fra Zoeva. Og så blender jeg det egentlig bare sådan, så jeg får den her cream contour.
tour. Det er nogle lidt mærkelige dage de her, fordi min kæreste han rejser til Australien. Og i dag, grund til at gøre mig klar, det er også fordi vi skal hen på en bar, hvor det er ligesom sådan en afskedsfest. Hvor sådan alle hans venner og mig og sådan nogle af mine veninder, vi kommer og sådan siger sådan endt farvel. Han rejser mandagen, så når I ser den her video, så er han faktisk allerede rejst. Og han skal vist ud i lufthavnen sådan kl. 2 eller 3 om natten og sådan... Jeg vil bare virkelig gerne møde ham ud og sige sådan ordentligt farvel. Det er mega hårdt, men jeg sådan prøver at holde hovedet lidt oppe. Jeg tænker faktisk også, at jeg snakker lidt mere om det på mandag i min vlog. Jeg skrev det faktisk også på Instagram, og der er utrolig mange, der står i samme situation. Og jeg har skrevet sådan en mega sød besked til mig, så det vil jeg gerne sige tusind tak for. Det er godt nok bare lidt svært, sådan det hele. Og jeg ved heller slet ikke, hvad situationen er om 2 døgn. Sådan, jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Når jeg så lige har fået det her blendet ud, så skal vi til pudren. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den her translucent puder fra NARS. Og måden jeg påfører pudren er egentlig ved hjælp af en beautyblender, fordi så synes jeg bare, at den sidder virkelig, virkelig godt. Jeg dæpper ligesom beautyblenderen i, og så puffer jeg pudren på. Det gør jeg primært sådan her under mine øjne, sådan på mine kinder. Egentlig bare der, hvor man plejer at være sådan lidt shiny. Sådan lidt op i panden og her og sådan hernede. Et trick, som jeg faktisk også altid lige bruger, det er, at jeg lige tager min contour og så sådan en her, hvad hedder den her overhovedet? Det er Real Techniques Sculpting Brush. Og så tager jeg lidt på den her børste. Og så tager jeg det egentlig heroppe sådan i globelinjen og sådan lidt op af min tænding. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt syret, men den får sådan åbnet øjet helt vildt og giver sådan lidt en cat-eye-effekt, når man gør det her. Jeg ved ikke, sådan, om jeg allerede lidt kan se forskel. Og så er det også sådan bare lidt en del af sådan en øjenskygge. Jeg synes i hvert fald, det er vildt flot, når man lige giver øjet lidt skygger også. Så bruger jeg en puder fra MAC, og det er deres Mineralize Skin Finish Give Me Sun puder. Det er lidt sådan en solpuder, og den bruger jeg egentlig bare sådan til at varme mit ansigt op med. Så jeg tager den lidt i sådan store bevægelser, der hvor jeg normalt ville påføre bronzer. Den hedder også sådan Give Me Sun, så det er sådan lidt for lige at give sådan lidt glød, og den er bare virkelig flot. Og så synes jeg altid, det er flot, at man har en brun hals, og bare sådan, så det matcher ansigtet. Så altid husk at putte noget herpå. Så tager jeg lige sådan en anden børste her, den er også fra Real Techniques, og det er deres Soft Accent. Soft Accent, tror jeg den hedder, men den er i hvert fald sådan en lidt stor buffer brush til øjnene. Og den påfører sig her på øjet, hvor jeg står den der bronzing contour stick på. Og den bruger jeg ligesom så også ligesom til at lave sådan en flot øjenskygge, men det gør faktisk ikke noget, man har lidt store bevægelser på den. Og i hvert fald sådan få den arbejdet op her mod tændingen. Det er i hvert fald virkelig med til at give det der cat eye. Så skal vi lige have lagt lidt blush for at få lidt liv i ansigtet også. Og der bruger jeg den her fra Kylie Cosmetics. Det er hendes Close to Perfect blush, og den er sådan en flot fersken farve. Det er helt klart den farve, som jeg går efter, når jeg skal bruge blushes, fordi jeg synes dem, der er sådan lidt for pink, de kan godt se sådan lidt for fake ud. Så fersken farve, det er altid sådan min go-to. Og der bruger jeg faktisk en stor børste. Det er rigtig en puderbørste, for det er Zoeva's Powder Brush. Men jeg kan bare godt lide, at den sådan falder lidt mere naturligt, og det føler jeg sådan min stor børste, at den sådan kan. Største tip i hele verden, det er helt klart at få lagt det sådan heroppe. Jeg føler, det er lidt... en myte, at man skal sådan smile og lægge det på æblekinderne, fordi sådan, det føler jeg sådan dragger lidt dit ansigt ned og giver sådan en mærkelig rød plet sådan midt på ansigtet. Hvis du gerne vil have sådan løftet dit ansigt op, så helt klart påfør din blush sådan heroppe på sådan kinderne. Det synes jeg i hvert fald er pænest. Og I kommer helt sikkert til at også kunne se en forskel, hvis I selv gør det. Verdens bedste highlighter til at give en mega flot tanning glød, det er deres Baked Minerals Golden fra Tromborg. Og der bruger sådan en sjov meget puffy børste fra NYX. Den er så flot, den her. Altså seriøst, anskaff jer den. Hvis I mangler en fødselsdagsgave eller et eller andet til jeres veninde, køb den til en, hun bliver glad for den. Den påfører egentlig bare lige her på skinbenene. Og det må godt sådan komme lidt ned på kinderne. Det synes jeg bare er flot. Lidt sådan op her, op over øjenbrynet igen for sådan lidt at løfte. Så er det også virkelig flot lige sådan her på næsen. Næsetippen på her og her. Og så bruger jeg faktisk også den her highlighter som sådan en øjenskygge. Så sådan, jeg tager den også her ind på øjenlåget. Den er bare sindssygt flot. Man kan faktisk også bruge en mindre børste til det her. Men ja, det ligger så faktisk som det skal, når jeg ligger sådan her. Så sidder jeg faktisk med den her palette fra Morphe. Og det er deres Natural Terrority. Det er i hvert fald en virkelig flot øjenskyggepalette, som bare har alle de farver, som jeg virkelig godt kan lide. Zoomer jeg lige lidt ind. Jeg har lige zoomet jeg lidt ind, men jeg tager altså den farve, der hedder Straight Up, hvor den er. Den er deroppe i hjørnet. Og den påfører bare lige sådan lidt glitter til øjenlåget, fordi det synes jeg bare er vildt flot. Det er lidt en blanding af den der Give Me Sun og den highlighter, som vi har brugt på øjenlågene indtil videre. Altså, alle ringer til mig, og jeg har sagt, at jeg filmer. Hallo? Så tager jeg den her mørkebrune farve, og den hedder Packed. Og så tager jeg sådan en virkelig flot, meget sådan skarp, skrå børste fra Nivens Jord. Og der laver jeg simpelthen bare sådan en eyeliner med den her mørkebrune farve. Hvis I ikke kan finde ud af at lave winged eyeliner, så er det bare sådan 100% meget
altså nemmere med sådan en øjenskygge at gøre det med, for det gør jeg. Jeg kan ikke helt finde ud af det der winged. Det giver også en lidt mere naturligt look, når man gør det sådan her. Og jeg kan også godt lide at lave en lille vinge på. Og det gør jeg egentlig bare på begge øjne. Så har jeg lagt min eyeliner, og nu skal jeg også lige til at lægge noget øjenskygge under øjet, for at det hele hænger sammen. Der tager jeg den her lysebrune farve, og den hedder Open Mind. Og den lægger jeg med den her Petite Eye Blender fra Zoeva her under øjet, og får den ligesom op og sådan samler sig med den der eyeliner. Jeg skifter lidt i sådan rækkefølgen af, hvad jeg laver, men nu tænker jeg bare lige, at jeg vil lave min øjenbryn. Jeg rærer dem først lige igennem. Jeg har faktisk ikke fået dem farvet i rigtig lang tid, så de er ved at være sådan rimelig blonde-agtige. Jeg synes, det er mega hyggeligt at sidde og lave make-up-videoer. Jeg føler det sådan, ja, og der er også rigtig mange, der skriver til mig, at de savner lidt make-up-videoer, og sådan spørger, om jeg ikke snakker lave make-up-video igen. Så jeg håber, at I hygger jer. Jeg har også nogle gange mødt nogle piger i byen, der sådan, jeg har lavet dit make-up nu. Jeg har lige set dit make-up-video. Det er bare vildt hyggeligt. Til at lave min øjenbryn, der bruger jeg altså Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade. Den ser sådan her ud, og så er det sådan en ja, pomade. Jeg har den i farven Dark Brown, og jeg bruger den her børste fra Zoeva, der hedder Browline. Jeg får så mange komplimenter på min øjenbryn, og det er jeg så glad for. Jeg kan lige prøve sådan lidt at forklare, hvordan jeg laver dem, men jeg starter egentlig bare med at lave bundlinjen af mit øjenbryn, ligesom hele linjen under mit øjenbryn, fordi den vil jeg faktisk gerne have skarp, men alt andet vil jeg gerne sådan have buffet op i øjenbrynet, så det bliver så naturligt som muligt. Og der tager jeg bare resterne på min pensel her, og får sådan børstet op i hårene, mens jeg ligesom sådan også lidt definerer min øjenbryn, og sådan selvfølgelig farver dem i den form, de er. Jeg tager dem ned her og laver det lidt skarpt hernede. Og det er faktisk bare sådan, jeg udfylder min øjenbryn. Det er mega nemt. Jeg har også skrevet mange år, og min øjenbryn har haft rigtig mange forskellige stadier i mit liv. Men nu har jeg ligesom fundet en god metode, der er nem og flot og sådan naturlig. Så kan jeg rigtig godt lige gå ind med den her øjenbrynspen fra Too Faced. Jeg har prøvet rigtig mange øjenbrynspen, men den her synes jeg helt klart er den bedste. Den er så nem at arbejde med, virkelig pigmenteret, og sådan kan bare finde ud af at lave de der hår, uden den sådan bliver for tør eller sådan klumper på sådan en underlig måde. Jeg har også den her i farven Dark Brown, og så bruger jeg den egentlig bare lige til at definere den her bundlinje lidt mere, for lige at gøre den sådan lidt ekstra skarp. Så bliver øjenbrynene nemlig on fleek. Så børster dem lige igennem en gang. Whoopty. Eyeliner er en ting, som jeg føler var en trend meget engang, og nu er det bare kommet tilbage igen. Det er så flot. Jeg har den her fra Urban Decay, det er deres 24/7 Glide On Eye Pencil, og den her, den har jeg i farven Bourbon. Den er i sådan en mørkebrun farve, fordi igen, jeg har faktisk ikke noget sådan decideret sort på mig lige nu. Det er meget sådan de der brunlige nuancer, men den skal simpelthen bare ind i vådkanten, og jeg siger, at det er altså virkelig pænt. Jeg har egentlig bare kørt den her i vådkanten, og jeg synes bare, det giver øjenskyggelooket et mega gennemført look. Til mascara, så skal det lige siges, at jeg har fået et lash lift, og det anbefaler jeg helt klart alle at gøre. Det er mega fedt, så når man har mascara på, så ser ens øjenvipper bare kapuf, altså sådan permanent bukket. Jeg bruger den her Size Up Volume Mascara fra Sephora's eget mærke, og den er seriøst så god, hvis man gerne vil have meget voluminøse øjenvipper. Folk har nogle gange spurgt mig, hvilke vipper jeg havde på, da jeg havde den her på. Så sådan, ja. Den putter jeg egentlig bare på min øjenvipper. By the way, jeg sagde i min sidste vlog, at jeg hostede rigtig meget. Jeg hoster ikke længere. Det sådan gik væk. I går var det der stadig lidt. Men nu er det sådan gået væk i dag, og jeg hostede i så lang tid. Ej, okay. Okay, de blev godt nok voldsomme i dag. Som lip liner, der bruger jeg den her fra Morphe. Det er deres Backseat Love, og den har en virkelig flot farve. Jeg lægger den egentlig bare her på læbelinjen. Og som læbepomade / læbestift, der bruger jeg den her fra Elizabeth Arden. Den er i farven, det ved jeg ikke helt. Det er deres 8 Hour Cream, og der står Lip Protectant Stick Sheer Tint SPF 15. Så jeg tror, farven er Sheer Tint, men det er en virkelig flot farve, plus at det er en læbepomade, så sådan, det er bare win-win. Nu har jeg simpelthen fået lagt mit makeup look, og jeg er så glad for resultatet. Det er simpelthen det her look, jeg lægger, når jeg skal ud eller i byen. Nu kommer myrerne. Det er simpelthen det her makeup look, som jeg lægger, når jeg skal i byen eller ud, eller ja, hvor jeg skal dress lidt mere op. Jeg håber måske, I fik lidt inspiration af mit makeup look. Der er i hvert fald en del, der har spurgt efter, sådan, hvordan jeg har lavet det, og sådan, så her der fik I det sådan lidt step by step, hvordan jeg gør. Det er faktisk meget, altså sådan, det er meget hurtigt og sådan nemt faktisk. Men nu skal vi altså også til det spændende. Vi skal nemlig se, hvad jeg har fået bestilt fra Naked denne omgang. Så det synes jeg lige, at vi skal cutte hen til nu. Så nu står jeg lige her ved mit tøj. Myrna er også kommet, hun er her om bagved.
Ja, kom ind. Vi håber, at du vil gøre dig fint. Vi skal nemlig lige have unboxet den her fætter. Og husk simpelthen, at I kan få 40% med min rabatkode MASSEN40. Og I finder sådan en tidlig adgang til Black Week via min rabatkode, så I sådan kan sørge for, at der ikke er jeres yndlingsitems, der er sådan er blevet allerede sold out osv. Jeg synes faktisk bare, at vi skal dække ud af den her og se, hvad der gemmer sig. Det første, vi hiver op her, det er nogle sko. Det er altid spændende det her, fordi man kan ikke sådan knap nok huske, hvad man har bestilt. Ej, de er så fede. Yeah. Jeg elsker sådan nogle her lidt sådan cowboy boots. Jeg har faktisk også nogle andre fra Naked, som er sådan med nogle grå detaljer. Men de her, de er bare simpelthen så fede. Ej, dem glæder mig til. Det kan faktisk være dem, jeg tager på senere her. Og jeg har lige min størrelse 40. Så tror jeg også, der er en jakke. Ej, den her, den er så fed. Overvej lige den her læder PU jakke, sådan en mørkebrun en. Wow, ej, den er flot. Sindssygt flot jakke. Altså, wow, jeg har den min størrelse 40, fordi jeg kan godt lide, når sådan nogle her jakker, de er sådan lidt large, oversized. Ej, hvor er den fed. Så flot jakke. Altså wow, og der vil selvfølgelig være links til alt på beskrivelsesboksen. Så har jeg også fået bestilt en lille striktøj. Ej, flot. Jeg har den i en størrelse large, og det er med sådan nogle her striber, og det er sådan nogle mørkeblå striber. Ej, virkelig flot også. Så jeg lige prøve den her fætter på. Sindssygt flot. Virkelig lækker trøje. Ej, den kommer jeg til at gå meget med. Den er flot, ikke? Jo. Så tror jeg også, jeg har bestilt nogle andre sko. What is this? Nå, ja. Dem her, dem kommer jeg så meget til at skulle bruge til nytår. Det er de perfekte høje hæle. De er ikke så høje i det. Og så er det med sådan nogle straps, som man ligesom binder rundt om anklen. Så flot. Så hiver jeg lige et par jeans op, ligner det. Ah, det er de her. Det er sådan nogle mid-waisted jeans, jeg har på min størrelse 38. Ej, de sidder sindssygt fedt. Ja, det er en god low-waist. Ja, det er en god low-waist. Så jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme bukserne her, men de sidder sindssygt godt. De sidder lige, hvor de skal. Ej, de er virkelig pæne, dem her. Så hiver jeg lige den her op, og det er bare en helt normal sort langærme. Det er sådan noget, man ikke har, føler jeg, men man skal have. Jeg har den i en størrelse medium, og det er ligesom bare sådan en rigtig lækker, sådan lidt ripped, langærmet trøje. Virkelig pæn også. Så har jeg også bestilt sådan en lille nederdel her i sådan en kakigrøn farve. Jeg har den så til 38. Den kan I se her. Den sidder også bare virkelig bare som den skal. Og det er sådan en lille miniskirt-agtig. Den er også virkelig, virkelig pæn. Så har jeg også bestilt sådan en her. Det er sådan en lidt langærmet gennemsigtig ripped trøje i en størrelse small. Den er også sådan en grønlig farve. Ej, også pæn. Sådan, det her kunne da godt være et sejt outfit, hvis man lige ønsker at være lidt grøn en dag. Så har jeg også bestilt sådan en langærmet bare af den hvide. Den er også i det her ripped stuff, og jeg har også en størrelse medium. Også bare sådan en virkelig must have i en garderobe, føler jeg. Den er også virkelig pæn, og den er ligesom også sådan noget lidt ripped materiale. Så har jeg også bestilt den her sindssygt flotte sådan denim jakke slash trøje. Jeg har min i en størrelse 38. Den er meget sådan let i det, og så er den mega blød i stoffet faktisk. Den er sindssygt flot at have på, også den her om vinteren, som faktisk bare sådan en trøje, måske med sådan nogle sorte bukser eller sådan noget. Den er i hvert fald sindssygt pæn, den her. Så har jeg også bestilt et par brune bukser. De her er faktisk fra Rome Streets kollektion. Wow, de er sindssygt flotte. I kan lige se dem her. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme dem, men de sidder bare virkelig, virkelig flot. Det kan godt være, at det er dem her, jeg tager på i aften. De er bare virkelig flotte. De sidder sindssygt godt. Jeg har dem i min størrelse 38. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I fik hygget lidt med mig her på en fredag. Jeg håber, I fik lidt inspiration i form af, at næste gang I skal lægge en flot festmakeup. Og så håber jeg måske også, at I fik lidt inspiration af, hvad I måske kan shoppe til jeres garderobe inde hos Naked.com. Husk i hvert fald, at jeg har den her rabatkode, der giver hele 40% rabat. Det er MASSEN40, og den vil altså være gyldig fra i dag, hvor videoen kommer ud, og en uge frem. I har i hvert fald en masse tid til at shoppe i, plus noget tid her, inden den officielle Black Week hos Naked starter. Så vil der selvfølgelig være linket til alt tøjet nede i beskrivelsesboksen. Og jeg vil også lige skrive, hvilke makeup-produkter jeg brugte. Alt i alt så håber jeg, at I får en fantastisk fredag, en fantastisk weekend. Og så ses vi selvfølgelig lige om lidt faktisk på mandag. Hej hej! Fuck, nu bliver den fedtet. Vi prøver lige igen. Hej hej!